Der kunne jeg være her, Morten. Hvad så? Godt, ja, godt at se dig, mand. Lige med. Du sidder bare og hygger. Du hygger, har det nice. Jeg sidder bare og skruer lidt af. Kan du ikke spørge Albert, hvad laver du? Albert, hvad laver du? Jeg laver damer. Hvad nu? Hvad er det? Nej. Det er ikke, hvem det er, Morten. Jeg var på date i går. Okay. Jeg var på date. Var det Linse Kessler? Nej, det var det ikke. Jeg har aldrig nogensinde mødt en så sød pige. Og hun smiler til mig. Hun går med bøllehat. Okay. Jeg elsker hende. Og du skal ikke fuck det op. Nej, Albert, det har jeg heller ikke tænkt mig. Jeg lover dig for, hun er crazy. Er det hende, vi er ude efter? Ikke det, vi er ude efter. Nå, jeg er ude efter. Nej. Skal lige, vil du have noget kaffe? Ja, halv mælk. Halv. Jeg laver noget kaffe. Skal du have halv mælk? Godmorgen. Det er bare mig, der lige er glad i dag, fordi jeg lige har været på date. Ja, ja. Tager vi det her, du. Hvad så, I skulle ikke have noget kaffe med? Jeg har kaffe. Nå, I har kaffe? Mm. Jeg tror virkelig, at jeg kunne få en fremtid med hende her. Hvad så, mand? Hej, Albert. Hold da op. Hvad så? Og jeg tog ikke lige nogen kaffe med til dig, altså. Jeg vidste ikke, du kom. Nej, men jeg er lige kommet. Du er lige kommet? Jamen, jeg har lige været nede på den skønste date, hvor hun har søgt en pige, så man kunne blive gammel med hende. Dig på date? Ja. Jeg var på date i går. Du er altid på date. Prøv lige at beskrive hende, Albert. Jamen, min hun har jo... Altså, hun er jo crazy. Og så er hun fandens lækker. Og så har hun bøllehat. Det er sjovt, det lyder sådan lidt... Altså, min har også lysthår. Har og sådan det? En bøllehat og sådan noget. Prøv at høre her. Altså, prøv at vi har fandme skåret blondiner, vi har. Vi har den samme smag, mit. Yeah. Vi har jo fuldstændig den samme smag, altså. Hun er dejlig. Altså, hun er virkelig sådan en, som jeg kunne se i fremtiden. Hvad hedder hun? Hun hedder Rita. Hold nu kæft, Rita. Hedder hun også Rita? Vi har fundet en navnesøster. Det kan være tvillinger, mit. Bror, nej. De er Rita oppe ved... I København oppe, ja. Ja, bor de. Nej. Hun kan ikke falde for dig, mit. Det er den samme, altså. Jeg henter lige en kaffe mere. Det er nok den samme. Du, og der ved du godt, hvad det er, vi mener der. Derfor er det min, der ikke går på date med mig i dag, hvis hun var på date med dig i går. Så hun er min, når jeg dipser hende faldet, først? Så har hun jo ikke faldet for dig. Først. Hun sagde, hun elskede mig. Hvorfor skal hun sige til jer, at hun elsker dig og mig? Hvis jeg ikke skal hente, skal du heller ikke hende. Ja, okay. Det er bare tavligt der, fordi jeg var på date med hende først, ja. Og så nakker du hende. Så det er jo hende, der er tavligt, så det er ikke mig. Jeg synes, vi skal lave en aftale om, at der er ingen af os, der gør noget. Men hvis du rører hende, så må jeg også røre hende. Der er ikke noget. Okay, nej, så der også ingen rører hende. Og du skal ikke snakke nogen, du til du kigger heller ikke på hende. Det skal du heller ikke. Nej. Vi ses. Må jeg ikke få den der? Jo, tænd. Tak. Hold nu kæft, mand. For helvede, den er lort, den her. Prøv, du må bare komme over det, ikke? Altså, tage slimmer lidt af. Jeg må glemme det med Rita og spille noget Coin Master. Ja, okay. Nej. 3 på strip. Okay, nu bygger jeg landsby. Jeg skal se. Nej. Hej, Albert. Hej. Hvad så? Er du okay? Godt at se jer, mand. Jeg er stadig mega øv over det og har det sådan der. Fordi prøv at høre, hun var lige så meget min, som hun var Antons. Ja. Og mig og Anton kom jo bare til en konklusion. Okay, hvis Anton ikke skal have hende, så skal jeg ikke have hende. Så der er ikke nogen, der får Rita nu. Og jeg har bare været sådan der, hvad gør jeg, ikke? Jo. Og det eneste, der er, det er bare Coin Master, fordi det er lidt sjovt. Men altså, så er det fandme, så kan man snakke med jer, ikke? Men altså, I går også i skolen. Hyg dig med vennerne, et eller andet. Du sagde jo til mig, når vi var på date, at wow, Albert, du the one. Mm. Altså, hun sang den der, I'm the one, yeah. Men hun sang bare som om, du er the one, hun sang. Eller du er the one, yeah. Og der vidste jeg bare, at jeg var the one. Ja, det kan jeg godt forstå. Hvad fanden gør man, når hun siger, at jeg er the one, men så må jeg ikke få hende, så hun ikke the one? Nej. Ud og drikke noget kaffe. Mm. Lige præcis. Ud og spise noget is. Ulla. Ja. Det er over til Ulla. Få noget is. Mm. Snak om noget andet. Eventuelt. Tag biografen. Mm. Det hjælper også. Det er en pissegod idé med biografen, der. Yeah. Så glemmer det fuldstændig. Fordi der er så mange andre mennesker i salen, at jeg kommer ikke til at føle mig alene. Nej. Præcis. Det er jo genialt. Det gør jeg. Det gør det. Vi ses. Jamen, vi ses. Hej. Ej, det er så godt nok synd for ham der. Det er det altså. Altså, det var godt, han droppede Ulla. Du er så fed, Anton. Jamen, jeg har også så mange penge, Risse. Ja, du er federe end Albert på grund af det. Ja, jeg giver dig så mange popcorn, du overhovedet har lyst til. Ja. Du er så sød. Jeg er så sød. Ja. Kom, Risse, vi skal her. Bare følg med. Vi skal se kærlighedsfilm. Ej, det er min yndlingsfilm. Ja, kærlighedsfilm er også min yndlingsfilm. Han lader nok om det der. Der er romkugler. Du må godt tage en, så betaler jeg det bare ved kassen. Jeg elsker Anton og dine penge og romkugler. Det er så lækkert. Ej, ikke nu. Rolig.
Det er romkugler. Nej, ikke endnu. Not nu, Anton. Anton. Ikke endnu, Anton. Jeg er nødt til at tænke på noget andet. Altså, det er også bare... Du klarer det, Alba, ikke? Ja, det går. Hvad med... Åh, oh, det er godt, det der. Hold nu kæft, hvad laver han, mand? Kæmpe spasser, mand. Prøv, jeg gider ikke det pis med ham, så nakker jeg kraftedet med hans landsby, mand. Tre hammer, kom nu. Kom nu. Jeg nakker hans landsby, det er svært. Jeg nakker hans landsby, mand. Yes! Rita, jeg elsker dig så meget. Åh, hey, Anton. Så har vi fundet en lokation. Hvad nu? Hvad? Det er kraftedet løgn. Det er Albert. Han har smadret min køkkenmesterby. Oh my god. Han har taget alle mine penge. Mener du det der? Har du noget med det her at gøre, Risse? Kan vi ikke godt lade være med at snakke om det der nu? Altså, vi er på en date, Anton. Altså, du kan ikke stå der på en date og bare blive sur. Altså, du ødelægger totalt. Du er på en romantisk date, Anton. Så forstå det. Læg din mobil fra dig, Anton. Her. Læg den i din lomme og lad den blive i din lomme, Anton. Det er slut. Imellem os to. Det er slut. Rita. Jeg har intet at sige til dig mere. Jeg elsker dig jo. Intet. Jeg elsker dig. Intet. Rita. Så skal jeg ind og få en magisk kiste der. Yes, så er jeg rød der. Yes. Og kisser der kort. 1, 2, 3. Kæft, der er mange kort, mand. Jeg går sgu ind og sætter et kort til Morten. Det gør jeg. Kort til Morten der. Så er det sendt. Nej, så har jeg fået Nessun der. Jeg skal den have mad. Så får den mad. Den får altså meget mad, kan jeg godt love for. Kæft, det er fedt. Kom nu. Okay, der. Tre gris. Yes! Så er der tre gris, så kan jeg gå ind og stjæle en skat. Det gør jeg. Nu stjæler vi fra Anton. Så er det Anton, der tager ham. Alle hans millioner tager jeg. Så lige 11 millioner der. Det er sgu meget dejligt. Hej alle sammen. Tusind tak, fordi I har set med på den her video. Hvis du godt kunne tænke dig at downloade CoinMaster-appen, så går du simpelthen bare ned, så der er link i beskrivelsen. Det er et mega grinerende spil. Man får lyst til at sidde og spille det hvor som helst. I kan spille det i toget, I kan spille det hvor end I vil. Jeg har simpelthen fået lov til at gøre en lille ting for jer. Hvis I går ned i kommentaren og skriver øf, så kan jeg give en heldig vinder 500 spins. Så gå ind og gør det og download appen. Tak fordi I så med. Det er bare mega hyggeligt. Så ses vi i en anden video. Hej!